til den her video. Undskyld, at hvis det er lidt ekko herinde, men det er fordi, at der ikke rigtig er her noget i det her rum. Bla bla bla, det er lige meget. Jeg har ikke lavet en video i en måned, og jeg har haft den her video i ret lang tid nu. Jeg vil lave en video, hvor jeg simpelthen bader i is, eller iskoldt vand. Og skal jeg have nogle spørgsmål af min ven? Hej. Kan du stille mig nogle svære spørgsmål, så jeg må først gå op af vandet, hvis jeg svarer rigtig på de spørgsmål. Hvis jeg lige hurtigt skifter til mine badebukser nu. Så har jeg fået skiftet. Ja, en bumpede ting. Nå, men nu vil vi fylde badekarret, det vil der så komme en timelapse med nu. Okay, nu har vi så badekarret klar. Og jeg tror, at jeg tror aldrig, jeg kommer til at fortryde noget mere i hele mit liv, end jeg gør det her. Men jeg godt skal for jer, så smash dig et like, for jeg vil love, at vi får 200.000 likes. Det tror jeg vel godt lige, vi kan nu. Okay. Han er i. Okay. Hvad hedder Emil fra Levnebergs lillesøster? Ida, Eva eller Emma? Emma. Nej. Hvad hedder en ands unger? Doggy. Nej. Hvad hedder Pippi Langstrøms abe? Herr Jens, Herr Nielsen, Herr Jensen? Herr Jensen. Nej. Hvor mange indbyggere er der? Det vokser kun om vinteren, og det vokser oppe fra og ned. Hvad er det? Nej. Hvad sker der, hvis du stjæler en kalender? Så får jeg 3 år. Nej. Hvad kalder man en overvægtig and? Hvad kalder man en overvægtig? Hvad kalder man en overvægtig and? Anton. Hvad der har 29 bogstaver, men kun 4 stavelser? Alfabeter. Hvorfor er hesten verdens største tryllekunstner? Det ved jeg ikke, så vi kan hestepærer. Når du spiser et æble, kommer det ud som pære. Hvor mange elementer kan der være i et tomt bur? I don't know. Ingen på så buret ikke et tomt mere. Hvad kan rejse verden rundt, hvis der sidder det samme sted? Nej, et primært. Jeg er et brætspil, men jeg kan også være en lille sø. Hvad er jeg? Brætsø. Dam. Hvad kan du få, men ikke kaste? En forkyndelse. Når du har mig, så vil du gerne dele mig. Deler du mig, så har du mig ikke mere. Hvad er jeg? Ja! Sådan! Hvordan føles det? Det er koldt. Tak fordi I gad at se med. Og så shoutout til Oliver, my bro, ja. Vi har også en YouTube-kanal sammen, og den hedder Cowboys.dk. Så den skal I også gå ned og folde ned i description. Så ja, og så husk at like, subscribe, kommentere, og vi får 200.000 likes, det tror jeg på. Så, yes.